Hvad? Nej. Nej. La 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 la. Hvad sker der? La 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 la. La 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 la. Sikke noget larm. Se, det er meget mere min musiksmag. Dejligt. Ja, jeg er tilbøjelig til at være enig. Nej. Den sag handler om selve nationssikkerheden. Jeg er ikke helt med. Jeg har en plan. Det går vi ikke. Skynd dig nu, dit tykke dyr. Det er for galt. Jeg finder mig ikke mere. Godt. Vi skal bruge en krukke honning, en tøjklemme, nogle vipse, en boremaskine, en flaske sviskejuice. Sidder I der igen og drikker øl? Kjeld, skulle du ikke hellere se at få støvsuget i soveværelset? Jamen, Egon er jo lige kommet ud. Så plejer vi jo at sidde. Ja, det må I gøre en anden dag. Hvor herre bevares.